Tid til at ikke have frames. Here it comes! Dude, mængden af credits du får på den her mission er faktisk også kinda insane. Sådan 120-130k per run. Dude, det der det er goated. At vores fucking objective, det er fucking døde der. Nu er der flere spawns. Ikke at det gør noget for mig, fordi jeg kan ikke samle det her op. What the fuck is this? Det er en rigtig dårlig idé. Fordi min computer... Like, jeg kan uironisk bare se mig selv miste sådan 5, 10, 20 ribbon slivers eller sådan noget, der bare ligger på gulvet, som ikke bliver samlet op.